Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil gerne lige starte med at sige tusind tak for 11.000 abonnenter. Det er helt sindssygt, at vi har rundet så mange abonnenter efterhånden. Så derfor så skal vi selvfølgelig lave en Q&A Snapchat. Jeg har bedt mine snapper om at sende en masse videoer med spørgsmål. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang og se, hvad folk de spørger om. Okay, første spørgsmål fra Amanda. Har du nogensinde lavet en collab med dine fans, hvis jeg har haft en YouTube-kanal, og PS elsker dine videoer? Tak for det. Nej, det har jeg faktisk ikke. Nej, det har jeg ikke. Men det kunne da være super sjovt. Altså, hit me. Hvis der er nogen, der har en YouTube-kanal, så skriv. Så laver vi et collab. Næste spørgsmål. Jeg vil bare spørge, om du kommer til at vlogge igen? Ja. Det regner jeg lidt med til sommer. Mig og Kenneth, vi skal finde ud af et eller andet sjovt. Jeg tænker noget lignende roadtrip, men med lidt mere indhold. Og så det bliver noget vlogning, eller noget vlog af en art. Og så skal vi ud og dykke og på eventyr osv. Og så skal jeg til Hawaii, og der kommer der også videoer fra. Så det bliver, der bliver helt sikkert vlogging fra Hawaii. Ja, næste fra Sille. Hvad er det værste ved YouTube? Okay. Det er, når man ikke har noget internet og ikke kan lave YouTube. Jeg ved faktisk ikke, hvad det værste ved YouTube er. Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg sgu ikke. Nå, så vi tager næste. Hej, hvor gammel er du? Please, lad være at sætte de der filter på. Man kan ikke høre, hvad I siger. Men jeg er 21. Damn! Magnus! Har du en kæreste? P.S. Du er for en god YouTuber. Tak for det, Magnus. Nej, det har jeg ikke. Jeg havde heller ikke nogen valentinsdag. Så hvis I er friske, så kan I sende mig en mail. Den står her. Ja. Det bliver så næste valentin, men whatever. Hvad lavede du det sidste tand med influenza eller hård sygdom, som ligesom gjorde, at du ikke rigtig kunne overskue noget? Hvornår jeg sidst har haft influenza, det aner jeg godt nok ikke, men jeg var syg for, hvad er det, 3 uger siden. Der var jeg på arbejde 2 dage med altså, hovedpine og ondt i halsen, og ja, så tog jeg lige 1 sygedag, min første sygedag på arbejde i et år. Og så var vi klar igen lørdag, så det er super. Havde du forestillet dig at nå så langt, altså på YouTube, sådan med abonnenter og sådan noget? Fortsæt med det gode arbejde. Tak. Nej, det havde jeg ikke, fordi at da vi startede, der var det jo bare for sjov, kan man sige. Vi lagde en parodi op på Hun tror man gidser, uden rigtig sådan at vide, hvad fanden folk de vil, eller hvordan folk ville tage imod den. Så nej, jeg har bestemt ikke regnet med, at jeg vil sidde et par år efter med 5 eller med 11.000 abonnenter. Men ydermere, så er jeg stadig super glad for det, og det giver bare motivation og blod på tanden til at fortsætte. Og så er det sidste spørgsmål fra Nikki. Hvad er dit yndlingsdyr? Og mit yndlingsdyr, det er en pudelhund. Det er sådan en her. Jeg tror. Og så kan jeg se, at vi lige har fået et ekstra spørgsmål fra Mille. Hvordan synes du, det er at have så mange fans? Den vil jeg lade min hund svare på. Jamen det er sgu sådan lidt altså, mærkeligt at forholde sig til på et eller andet punkt. Og jeg har det sådan, jeg kan ikke lide at sige, at det er fans. Altså, jeg kan bedre lide at se, at det er følgere eller folk, der ser mine videoer. Og det er jo fedt, når man laver noget, at der er nogen, der følger med, og nogen, der vil se det. Så det er jeg kun super glad for. Fuck. Nå, det var i hvert fald alt for den her video. Hvis I godt kunne lide den, så må I gerne smide et like. Hvis I gerne vil være med i næste Q&A Snapchat, så add mig på Snapchat. Den står der. Den står også i beskrivelse, og den står også i kommentar. Så der er ikke nogen undskyldninger. Det er bare at komme ind, og så add Ågaard17. Bum. I kan også følge mig på Facebook og abonnere på min kanal, så kan det være under 12.000 abonnenter. Og så kan vi lave en til. Q&A Snapchat. Det kommer der nok for enden faktisk. Men ja. Ha' det godt, og god vinterferie.